Advarsel. Hvis du ikke er den person, der kan lide gys, så skal du nok lade være med at se den her video, for det er ret uhyggeligt. Men jeg tror, den er klokken. Den er mange. Jeg må til at se. Den der. Og så her. Så den der. Og så der. Så den der. Hvad var det? Nå, lige meget. Stop med at ro, skibber. Du har dræbt mig, så jeg er min sjæl. Og nu vil jeg til at gøre dig. Jeg har lige dræbt nogen. Vores. Heja. Jeg vil gøre så ondt, det der. Stop, stop. Det hele begyndte sådan.